De var måske dine venner. De døde nu. Det har du sørget for. Jeg tror sgu, det bliver sygt, mand. Ved du, om Frederik kommer? Nej, jeg tror 100% ikke, han kommer. Kom nu, giv ham lige en chance, mand. Helt ærligt. Okay. Fuck det, jeg prøver at ringe til ham. Helt sikkert. Life D. Så Frederik, det er Markus. Altså, jeg går lige hurtigt med Hans. Vi stod bare lige og undrede os over, om du kom til festen i aften. Nej, det kan jeg desværre ikke. Hvad mener du? Hvorfor kommer du ikke? Jeg skal hjælpe min mor med at rydde op i huset, desværre. Fint nok, det må du selv om, så. Ja, okay, vi ses. Du har fuldstændig ret. Han kommer ikke. Sagde det jo. I don't think I risk another these days. These days. And if I seem to be afraid to live the life that I have made in song, it's just that. Hvorfor ikke ligesom dem? Så er du klar til aften? Ja. Hvad er der galt med dig? Hvad snakker du om? Hvorfor skulle du være så sær, Dean? Jamen, hvor er jeg? Nå, men skulle du have en pille eller noget? Det er ecstasy. Sådan noget tør jeg slet ikke. Ej, helt ærligt, Dean. Du var sgu på i går. Jeg troede seriøst, det var noget. Jamen. Det var ikke. Så. Hvad laver jeg her? Det var dem fra serien. Så er du på til at tage til byen i aften? Du skal på rigtig skedejagt. Ikke du husker også mig? Ja, de der drenge skal bare drives rundt ud. Du skal lige virke mod. Er der mig selv? Kan vi godt. Sådan, mand. Du skal bare lige ud og have noget booze. Jeg har den her til dig, hvis der. Jeg kan lige starte med. Er det der gør det? Skud, mand! Kom nu, mand! Kom nu!
Det har du fucking gjort! Jeg er sgu dum, det ved du godt. Frederik Mensa. Du er vores hovedmistænkt. Mor på Hans Nørgaard og Markus Schumann. Nå, kan du noget til? De er det i hvert fald ikke mere. De var måske dine venner. De er døde nu. Det har du sørget. Du forgiftede dem. Det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg ved ikke, hvad det er, du ikke forstår. Men det, jeg ikke forstår, er, hvorfor du har gjort det. Men det lærte jeg jo aldrig på at gøre det. Det er mine venner jo. Så vi fandt det her på dig. Var en pille. En vodka. Jeg har ikke engang tænkt mig at spørge, hvorfor du har en fjernbetjening. Du har fjernbetjening. Giv mig fjernbetjening. Tag det roligt. Hey Markus. Ja, jeg kommer alligevel. Ja, vi ses. Hej. Vi svæver over skyerne, der hvor ingen de kan nå os. Sender røgsignaler fra Bogotá til Blågårds. Vi svæver. Det er også ved at tage den med ro, ikke? Altså, det er jo ikke ligefrem, hvad skal man kalde det? Light drinks, vi har gang i her. Hvad fanden? Hvad så? Godt at se dig, mand. Hvad laver du her? Tænk, det er vildt smut. Hvad fik dig til at komme alligevel? Det vil I aldrig nogensinde stole på. Hvis nu må jeg sige det. Nej, det vil I ikke tro på. Hold nu kæft. Hvad er det for noget? Prøv at, det er lort. Har jeg sigt det fint? Ude i havens lidt, så så. Ja. Tak for det, Frank. Vi ses. Og glo på